fordi jeg siger det, er et materiale, der arbejder med mundtlighed, sprog og kommunikation. Det er et materiale, der arbejder med at lære dig at formulere dine meninger på en ordentlig og sober måde, men på en måde, hvor du stadig bliver hørt. Forestil dig følgende. Du mener helt bestemt, at du har ret. Eller du vil gerne have dit ønske opfyldt. Men du bliver mere og mere frustreret, og til sidst ender du med at stå og råbe af din kammerat eller veninde. Nu bliver din veninde også frustreret og står og råber tilbage af dig. Det er selvfølgelig kommunikation, men det er faktisk ikke nogen særlig fed måde at kommunikere på. Tænk også på demokratiet. Det vil være fedt at kunne få fremsagt sit argument på en ordentlig måde og underbygge det på en måde med en post, så det ikke bare er en påstand, og så du står tilbage til sidst med følelsen af, at du er blevet hørt, du har sagt tingene på en ordentlig måde, og måske får du også indført det, du gerne vil. Materialet for det, jeg siger det, er opdelt i 4 dele. Det er nemlig opdelt i om at argumentere, om at læse op, om at udvikle sit sprog og om at holde oplæg. Materialet er lavet til udskolingen og altså ikke kun 7. klasse, og det er derfor ikke sikkert, at du når igennem alle 4 punkter i løbet af dit første forløb. På de første sider finder du en side, der kaldes for pak dine talegaver ud. Det er vigtigt, at du læser den side, for den forklarer, hvorfor du skal arbejde med materialet. På siderne finder du både teori, opgaver og link eller henvisninger til kopiark. Teksten er skrevet sådan, at du bør kunne forstå det meste, men det er klart, at du vil falde over ord, der er svære. Prøv en gang at se, om du kan, uden at slå ordene op, men hvis du ikke forstår helheden, er det vigtigt, at du slår ordene op. Har du IT i rygsæk, er det vigtigt, at du går på min uddannelse og finder linket til bogen på Nota, og downloader bogen på Nota og bruger din IT i rygsæk. Pilene viser, hvordan du skal arbejde, om du skal arbejde i grupper, eller om du skal arbejde fælles. Sommetider skal du arbejde alene, og der vil også sommetider være henvisning til kopiark. Disse kopiark vil du kunne finde på min uddannelse. Det er vigtigt, at du arbejder kronologisk, altså i den rækkefølge opgaverne kommer, så ikke du springer noget over, for så er der noget, du ikke vil forstå senere hen i senere opgaver. God fornøjelse.